I dag vil jeg fortælle om flydeøer, floating islands, hvordan de renser vandet, og hvordan jeg bruger krebseklo som en flydeø til at rense vandet i mine krebsedamme. En flydeø er et tæppe af planter, der flyder på vandet. Tørre planter ved bredden af en sø. Det bliver nogle gange revet løs i stormvejr og flyder ud på vandet. Kunstige flydeøer af plastik er efterligninger af de naturlige tørveøer. De er opfundet af Bruce Kanya for 20 år siden. Hans firma Floating Islands International fremstiller dem i metermål og sælger dem verden over. Ideen fik han fra sin barndoms fiskesø, hvor der var flydende tørveøer. Vandet var meget klart, så han tænkte, det måske var tørveøerne, der rensede vandet. Han anlagde en demofiskesø med flydeøer. Fish Fry Lake kalder han den, fordi fiskene yngler og vokser særlig godt. Her er han på fisketur. Sivene vi kan se, de vokser på flydeøerne. Flydeøer bliver brugt til at rense vand, til at få søbred, hvor der ikke er jordplanter kan vokse i, og til flotte vandmiljøer. Flydeøer renser vandet ved at optage fosfor fra mudderet. Det bliver optaget i biofilm og planter. Biofilm, det er den slim, der kommer på alle overflader i vandet. Det er mikroorganismer, bakterier og smådyr, som lever af døde alger og planterester. Biofilmen bliver spist af små fisk og krebs, som så bliver spist af store fisk. Fish Fry Lake bliver forurenet. Grundvandet, der strømmer ind, har gødning med sig, udvasket fra landbrugsjorden. 6 kilo fosfor hvert år kommer ind på puljen i mudderet. Den gødning skal fjernes, for at undgå, at det bliver en stærkt forurenet hypertrof algesuppesø. De har høstet vandplanter, 20 ton om året med grødeskæring og håndkraft. Det var hårdt arbejde. Nu fanger de fisk i stedet. Det er nemmere. 600 kilo fisk om året bliver til fiskemel og fjerner lige så meget fosfor, som der kommer ind med grundvandet. Hvad der kommer ind, skal også ud for at holde vandet rent. Krebseklo virker også som en flydeø. De vokser som et tæppe på vandet. De har lange rødder, der suger fosfor fra mudderet, så det ikke kommer ud i vandet til alger. Og hvis vi høster planterne, så fjerner vi fosfor fra puljen i mudderet. Jo mindre fosfor, jo renere bliver vandet. Nu dykker vi ned i krebsekløerne. Her har vi planterne, der flyder på vandet. Og nu er vi nede imellem rødderne. Det er de lyse bånd. Der er også nogle hornbladplanter indimellem. Det brune stads, det er biofilm, som bliver spist af vandinsekter og krebs. Nu skal jeg have fisket krebseklo op. De har vokset her hele sommeren og optaget fosfor fra mudderet. Når jeg høster planterne, så fjerner jeg altså fosfor fra dammen. Jo mindre fosfor, jo renere vand. At høste planter, det virker altså på samme måde som at grave mudder op, men arbejdet, det er meget mindre. Her ligger planterne så.
og venter på at blive kørt væk. Her er en dam, der er renset ved at planterne har tømt mudderet for fosfor. Der gror nu kransnålalger på bunden. De kan kun vokse i næringsfattige søer med fosforpuljer under 1 gram per kvadratmeter. Kransnålalger er en slags lakmustest på vandkvaliteten. Hvis de er der, så er vandet topkvalitet. Kunne du tænke dig at prøve krebseklo? Så kan du få nogle af mig. Jeg har masser af dem. Send en mail, så finder vi ud af det.